Det her, det er en hyldest til de 17 verdensmål. De 17 verdensmål blev vedtaget i 2015 i New York på FN-topmødet af statsledere og hovedledere. Formålet er at lave en seriøs, bæredygtig udviklingsdagsorden, som vi skal have kurs imod frem til 2030. Både for at sikre os, men også den planet, vi bor på. Og rent lavpraktisk, der betyder det, at jeg har fået lov til at lave 17 mindre vægmalerier på en kunstrute i Løkken. Og hver af de her vægmalerier er så inspireret af et af de 17 verdensmål. Og vi håber selvfølgelig på, at det kan give anledning til, når man går den her rute, en uformel snak omkring, hvad er de 17 verdensmål for en størrelse? Hvordan skal vi forholde os til det? Og i bedste fald, måske endda give anledning til bæredygtig handling. Fattigdom er stadigvæk en af de største udfordringer for menneskeheden. Verdensmål nummer 1 handler om at afskaffe fattigdom. Men hvad vil det egentlig sige at føle sig fattig, og hvad vil det egentlig sige at føle sig rig? For mig er rigdom medmenneskelighed, kærlighed, sociale relationer og det, at vi hjælper hinanden og drager omsorg for hinanden. Det her motiv det er inspireret af verdensmål nummer 1, afskaffe fattigdom, og det er en pige, som skriver på væggen, forbliv rig, giv med dit hjerte. Verdensmål nummer 2. Stop sult. Verden i dag er plaget af hungersnød og sult, og det vil den også være i fremtiden. Og det er på grund af klimaforandringer, og det er på grund af det stigende befolkningstal. Og det er en opgave, vi skal tage meget seriøst, og det er en opgave, vi skal løfte i flok. Verdensmål nummer 3. Sundhed og trivsel. Det er vigtigt, at børn de lever sundt, fordi det har betydning for deres livskvalitet, evnen til at begå sig, og det har betydning i forhold til deres overskud. Og her synes jeg, at vi har en pige i overskud, fordi hun er nemlig på æbleskud, og som jeg vil sige på vendsysselsk, hun er gået på mål. Verdensmål nummer 4 handler om kvalitetsuddannelse. Og hvad er kvalitetsuddannelse egentlig for en størrelse? Det er at give alle børn verden over mulighed for og adgang til at kunne lære at læse og skrive og regne. Og hvis vi kigger lidt i bogen her, der står, læring og viden er det bedste brændstof til fantasien. Og herover står der, at fantasi faktisk er vigtigere end viden. Lige en påmindelse omkring verdensmål nummer 5. Ligestilling imellem kønnene. Det er det rene vand, er der nogen, der siger. Verdensmål nummer 6 handler om rent vand og sanitet. 40% af verdens befolkning lider af vandmangel. Derfor er det ret vigtigt, at vi lige tænker os om, når vi går i bad, børster tænder eller vasker op. Her er verdensmål nummer 7, bæredygtig energi. Fra 1990 til 2010 er der flere og flere, der har fået adgang til elektricitet. Faktisk 1,7 milliarder mennesker. Men nu er det sådan, at den bedste bæredygtig energi, det er den energi, vi ikke bruger. Shhh. Det er så vigtigt, at vi husker vores indre barn. Og vi husker at lege og have det sjovt, mens tid er. Og apropos anstændige jobs, så synes jeg faktisk, at det er børns vigtigste opgave at lege og have det sjovt. Verdensmål nummer 9 handler om at fremtidssikre vores infrastruktur. Og det er ham her drengen symbolet på. Han er symbolet på styrke, han er symbolet på vores næste generation og den omstilling og den fleksibilitet, som de skal kunne håndtere i de nye tider, vi kommer til at se. Verdensmål nummer 10. Mindre ulighed eller mindre økonomisk ulighed. Fordi uanset om vi er venner eller fjender, så drager vi omsorg for hinanden, og så deler vi, når nøden den er størst. Og det her, det er så det eneste sted, jeg ikke har portrætteret barnet. Fordi jeg synes ikke, barnet skal have en økonomisk bekymring. Og som et gammelt ordsprog siger, den der gemmer til katten, gemmer til natten. Mere end halvdelen af verdens befolkning bor nu i byområder.
og befolkningstallet stiger fortsat. Så hvad skal vi gøre? Skal vi være flere, der bor på samme plads, eller skal vi til at bo på mindre plads? Eller skal vi, ligesom Elon Musk, kigge mod helt andre himmelstrøg? Verdensmål nummer 12 er at sikre bæredygtig forbrug. Det bedste, vi kan gøre for at mindske vores CO2-aftryk, det er at skabe kortest vej fra jord til bord og bruge vores lokale afgrøder. Verdensmål nummer 13, klimaindsats. Det må være på tide, vi skruer tempoet ned. Ja, vi skruer tiden tilbage. At vi i virkeligheden bare lever vores sande natur. Vores vej er naturens vej. Ja, så vi lever den i pagt med naturen. Tilbage til naturen. Over 3 milliarder menneskers levebrød afhænger af livet i havet. Livet i havet er verdensmål nummer 14. Hvordan kan vi fordre til forsvarligt fiskeri? Det her motiv forestiller netop en dreng, som sidder og fisker. Og titlen på det her værk er Teach a man to fish, and he will live for a lifetime. Oversat til dansk. Lær et menneske at fiske forsvarligt og bæredygtigt, og vi vil have mad til hele livet. Verdensmål nummer 15, livet på land, handler om at stoppe tabet af biodiversitet. Og som drengen har skrevet på væggen her, no water, no green, no blue. Hvis vi ikke har vand, har vi ikke alt det grønne, som vores insekter kan leve i, men vi har heller ikke vores blå planet. I tunnelen her, der har jeg lavet et motiv, som er kombineret af to verdensmål, nemlig verdensmål nummer 16 og verdensmål nummer 17. Og det handler om fred, og det handler om at styrke partnerskaber. Den røde tråd i de her verdensmål er nemlig peace, som betyder fred, love, der betyder kærlighed, og friendship, der betyder venskab. Og som I kan se her, så er beskeden vel modtaget.